I skulle godt nok have været med i klubben i går. Hold kæft, hvor var det godt. Ja, jeg mødte jo Jens. Ja, og så stak vi sgu da lige af fra pædagogerne. Godt. Og ved I hvad så? Ja, det var bare så godt. Så kender Jens jo en, der er tatovør jo. Ja, ja. Jeg undrer jer måske over, hvorfor jeg både sidder med smøg og øl, men ved du hvad, de der pædagoger, de har personalemøde. Og ved du hvad, jeg har opført mig så fint hele dagen, så de sidder bare derude og snakker, så lad dem om det. Men i hvert fald, så var vi i klubben i går, og Jens kendte jo den her tatovør. Ja, det er sådan lidt farligt, det jeg sidder og laver her nu faktisk, ja, jeg fik jo lavet nogle tatoveringer, altså. Prøv lige en gang at se her, du. Ah, er det ikke bare sejt? Ja, det var jo så ikke det eneste, for så fik jeg jo lidt for mange under vesten, og så nåede vi jo sådan lige at snup. Se her, den er simpelthen bare så sej. Det er den. Og så har jeg også fået en her på armen, på hånden. Men ja, jeg tror sgu lige, jeg tager min trøje på, for tænk nu, hvis det lige pludselig kommer ind og opdager det, så er det jo ikke særlig godt. Men det tror jeg nu ikke på, det gør. Hov, for fanden, jeg må da hellere passe på, min smøg ikke brænder hul i bordet. Og så har vi sgu da balladen. Nej, så de opdager slet ikke noget, du. Så det var bare så godt. Og pigerne, I skulle bare lige have set dem. De var helt vildt varme, da de så mine tatoveringer. Ja, nu skal de jo lige se, om de kan få mig først. Skål! Nej, for satan, nu må jeg hellere få min øl pakket væk, for nu kommer der nogen. Vi ses. Hej hej.